Kender du det, at du har lyst til at lave brun sovs, men ikke aner, hvor du skal begynde? Kom vand, fløde og bouillon i en gryde. Tilsæt kulør, sukker eller gelé, eddike, pisk. Smag, om der skal mere bouillon i. Lav en jævning af melet, som du rører med så lidt vand som muligt i et lille glas, til massen er klumpfri. Tilsæt mere vand og rør, til den er tyndt flydende og glat. Hæld jævningen ned i den kogende sovs i en tynd stråle under konstant piskning. Eller brug maizena majsstivelse, som nemt røres ud i lidt vand og røres i på samme måde. Lad sovsen simre nogle minutter under jævnlig piskning. Kog panden, du har stegt kødet på, af med lidt vand og kom det i gryden. Hvis du laver steg i ovnen, fjerner du først det meste af fedtet med en ske og kommer skyen i gryden. Lad sovsen koge videre nogle minutter. Smag den til med sukker, eddike, eventuelt salt og peber. Tilsæt 1 dl piskefløde mere ved festlige lejligheder. Server sovsen til bøffer, eller til stege eller frikadeller med kartoffelmos eller kogte kartofler og en sprød salat. Velbekomme.